Nå, jeg har en crystal box. Okay. Er du klar? Ja. Jeg aner ikke, hvad det er. Hvad så det allesammen? Det er Covetis og Crux her, og vi er tilbage med noget mere Monsterjagten! Åh, oh, det gjorde faktisk ondt. Det gjorde faktisk ondt at sige. Prøv her, Monsterjagten, det skal gøre lidt ondt. Så ved man, det er godt. Ja. Nå, vi er i hvert fald tilbage med noget mere Monsterjagten, og i dag, så skal vi ud og fiske. Så, ja, vi skal enchante vores enchanting fiskestænger. Jeg ved ikke, hvorfor de var enchanting, men vi skal enchante dem i hvert fald. Men K, var det ikke mig, der skulle præsentere alt det, vi jo, skulle sige? Jo, men det var lige en ting, jeg havde styr på. Det kunne du godt lige overskue og fortælle, at vi skal ud og fiske. Ja, vi skal faktisk også noget mere, og det må du godt fortælle. Okay, så efter at vi har fisket, og det grunden til, at vi skal fiske, det er, at der er sådan nogle skattekister lignende ting, vi kan finde, som indeholder en masse ting. Og det tænkte vi, at det skulle vi da prøve kræfter med. Det gik jo super godt sidst med de der andre ting. Lotto har lavet. Lad være med at skyde mig din kæmpe hat. Nu dør jeg. Tak, ja, K. Det var så lidt. Nå, ja, du fortæl. Ja, okay, efter vi har fisket, så tænkte jeg lidt, at vi tænkte lidt, at den her base, den er super altså, køn. Ja, den har noget potentiale, men den er ikke så køn igen. Så lad os gøre den lidt bedre, og så må vi lige se, hvad vi finder på sidst i episoden. Det kan jo være, at vi går tilbage og køber nogle flere af alle de der lotto-ting, og prøver at se, om vi kan få de der seje våben. Stærk, Kova, godt spottet. Jamen, jeg reddede lige din røv. Men vi skal enchante den her fishing stang. Ja. Og det koster 30 levels. Det er bare så deprimerende, at man har kæmpet ondt over en vinterferie, fordi levels ikke er så forsvarlige. Hvorfor er det så, vi enchanter den fiskestang? Fordi at det giver bedre ting. Okay, fint. Hvad fik du på din? Jeg fik Lock of the Sea 2. Kun? Ja. Wow. Du er vist lidt af en heldig kandole, hva'? Nej, det er det ikke. Hvad fik du så? Unbring 3, Lure 2 og Lock of the Sea 2. Wow. Så jeg tænker, at vi skal... Man den kan her ikke vej! Få Lock of the Sea 3, eller er det bare mig? Jo, man kan godt få begge ting med 3, men... Hvor skal vi derover, K? Der er vand lige hernede. Fordi at jeg vil gerne ud til ørken. Ja, vil du ikke hellere fisk på en strand, eller hvad? Der er varmt, jamen, du får sol og... Ikke i ørken. Er du godt klar over, at der er jo ikke... Okay, på den anden side, alle fiskene er jo døde i ørken. Så det kan være, der er alle skal... det er så godt tænkt, K. Jeg er jo genial, altså. Jeg blev født på en søndag, ikke? Og sådan er det bare. Nice. Jeg blev født på en søndag. Slå det op. Jeg slår op med dig. Det var lidt mærkeligt, men det er okay. Det er okay. Nå, men jeg er i hvert fald hernede. Jamen, jeg også. Skal vi... Vi kunne lave en båd. Det kunne være hyggeligt, men så når der vi hiver fiskestangen tilbage, så rører det ned på bunden af havet. Men ikke... Ja, men vi kan ikke sidde to i en båd i 1,7. Du har ret. Hey, gå lige væk. Jeg fisker her. Hold nu op. Jeg fanger en pufferfish! Ha. Vi kunne også lave en fiskemaskine. Det ville nok være smartere. Nej, Koba. Nej, det ville være for smart. Sådan, det gør vi altså ikke i. Der er ikke nogen, der bider på min krog. Nej, det kan jeg godt forstå, når du bare er sådan en flabet ung knægt over for mig. Stakkels lille Koba G. Jeg tror bare, det kommer til at tage et ondt over en vinterferie, det her. Ja, det tror jeg også. Det ville være bedre, hvis det regnede. Øj, der kommer måske noget hen på mig nu. Øj, den kommer. Øj. Du fik noget! Jeg fik en runebox! Jeg ved ikke, om det er godt, men det er bedre end ingenting, tænker jeg. Jeg fangede en fisk. Ej, det skal ikke tage mit spot. Det er da ikke dit spot. Det er mit spot. Det skal du da ikke bestemme. Jeg fanger noget nu. Bam! Fisk mere! Med laks, så går vi ikke sultne i aften. Nej, det er du ret i. Vi skal aldrig sulte. Fish case! Den case! Open to receive rewards and hauling experience. Nice. Vi gør det bagefter. Jeg ved ikke helt, hvad det skulle betyde, men jeg forestiller mig, at det var noget godt. Vil du være der bedre end fisk? Kød? Okay, så du mener ikke, at fisk er kød? Altså... Nej. Wow. Når jeg siger kød, så tænker jeg på sådan... Wow, du har bare spottet. Okay, jeg får også noget der måske. Men du får... Jeg fik endnu en chest. Wow, det er to gange, jeg har fanget noget. Jeg tror ikke, at... Case. Er det... Når fish case, ja, sådan en har jeg også to af. Det er ikke noget specielt. Altså, når jeg tænker kød, ikke, så tænker jeg sådan en dejlig steak, eller en pork chop, eller... Så siger jeg bare, ting i Minecraft. Ja. Sådan en dejlig steak, og... Eller sådan noget. Du ved, hvad jeg mener.
Det er sådan rigtig kedeligt. Jeg fik endnu en. Jeg kan kun fange kister, Kova. Jeg kan ikke fange andet. Du er bare kisteglad for kisters. Hey. Men du har ikke fanget nogen kartofler. Man kan ikke fange kartofler. Nej. Og har du måske fanget nogen af dem? Nej. Kova, ja. Jeg bliver dummere at høre på dig. Nice. Oh, name tag. Vi kan navngive os antilope. Jeg har fanget 5. Hvorfor får du så mange? Det er fordi, du har Jeg har fanget 6 af dem. Jeg har fanget en fisk. Det var det en clownfish, som er vildt sjældent, men... Du er en clown. Skal vi snart sige, vi har fundet ind, nok af dem? Okay, der kommer en der, kommer en der. Ej, en fisk. Hvor mange har du efterhånden? Jeg har 5 cases. Ja, der er nogen her, der ikke fik lørre, ikke også? Lørre. Sådan der, let's go. Ja, nå, den roombox. Okay, skal vi åbne dem op ved... Ved Slaratland? Jeg tænker altså lige, vi tager nogle pumpkins med i tilfælde af, at det skulle være nødvendigt. Er det allerede jul? Nej, Koba, det er det ikke. Kartofler. Ja, vil du starte? Okay, jeg tænker, vi starter med den der runebox, fordi sådan en har du også, ikke? Okay, den skriver grants 5 random gems when used. Så vi får 5 tilfældige gems. Nice. Vi gør det herovre. Jamen, jeg tænker, de bare åbner op ligesom en kiste eller sådan noget. Ja, eller så giver de det bare ind i inventoryen. Hvor er du henne? Cool. Ja, jeg placerede den. Jeg fik Distortion Rune, Kinetic Rune, der fik jeg 3 af dem, og så fik jeg en Storm Rune. Lad os lige lave en kiste eller et eller andet fis. Jeg har faktisk en kiste på mig. Jeg fik en Strike Rune, 2 Kinetic Runes og 2 Fire Runes. Okay, så lad os smide det her op. Så laver vi en række til hver med de ting. Eller så laver vi en kiste til hver faktisk. Jeg laver lige nogle flere kister. Jeg tror, den der distortion... Der er sådan en stav, ikke også, Koba? Men jeg tror, den er ret svær at lave. Ja. Men hvor vi kan forvandle alle mobs ind til kyllinger. Nice. Og er den blevet brugt på dig? Hvad? Er den blevet brugt på dig? Jeg har ikke en kylling. Nå. Jeg har ellers lige lavet en fin lille kiste til dig, sådan, så vi kunne se, hvad vi fik hver især. Fint, okay. Yes, jamen det er ikke, fordi jeg ikke har lyst til at dele, men det har jeg virkelig ikke. Jeg havde 3 af de der kinetic. Ja. Wow. Nå, er du klar? Har du en crystal box? Nej, den venter jeg med, tænker jeg. Fisk. Fiske frem. Fish case. Jeg fik 8 fisk. Hvad fik jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg fik. Eller jeg fik nogle specielle fisk. Okay, jeg tager bare dem alle sammen. Au, der spawnede noget! Den spawnede en ting! Bare rolig, jeg hjælp dig der. 8 pearl stripe fish. Nej. Okay, jeg får altså virkelig mange af de der pearl stripe fish. Ja, det gør jeg også. Wow, jeg tror der var sådan lidt mere specielt over dem. Den skriver, open to receive rewards and hauling experience. Mm. What? Du er en, what? Hvad er du for en? En sea skeleton. Ej, den har jeg ikke engang set før. Nej, det er jeg heller ikke. Nå, du er i hvert fald dø nu. Nå, jeg har en crystal box. Okay. Er du klar? Ja. Jeg aner ikke, hvad det er. Men small skill crystal grants experience to your lowest level skill. Skill level must be above 15. Okay, så det er sådan en måde at snyde systemet på, eller hvad? Jeg aner det ikke. Jeg kom til at bruge den. Hvad fik du skill til? Ja, det ved jeg da ikke. Jeg klikkede bare. Jeg er jo. Hvorfor bliver jeg ved med bare klik? Mathias, for helvede. Nå, men jeg er sikker på, at det nok skal være fint alligevel. Hvad level er du så i den der fiske experience nu? Jeg er i snart 5. Du er dygtig. Hvad level er du? 6. Nå, men du åbner også flere cases, så det giver god mening. Hvad? Fingerfish? Ja, det ved jeg heller ikke. Men jeg tror, vi kan spise de her ting. Ja, pearlstripe fish, de giver et halvt hjerte eller sådan noget. Ja, men det gør fingerfish også. Men vi tænkte at ligesom prøve, lige nu der er basen en lille smule klumpet sammen med vi sådan kiste og nedover farm og vores kyllinge ting. Så prøv ligesom at lave sådan et lag nedenunder basen, hvor vi også ligesom laver en indgang herop. Og så de blocks vi kunne bygge med, det er selvfølgelig som vi også har kørt allerede lidt indtil videre, Ancient Rock og Mysterium. Men så tænkte vi også nogle flere svampeblocks og noget træ og noget leaves og ja, jeg tror det bliver godt. Altså jeg har lige prøvet at bygge lidt op her, for lige at få en indikation af, hvordan det måske kunne se ud. Ja, det kunne også være, at vi skulle stille os op på det magiske tårn. Nu vi har det, som en... Jo, men altså jeg tænker, vi skal måske prøve at skabe lidt mere liv. Du kan faktisk hoppe hele vejen herop. Altså, vil der være kuppe? Du kan hoppe forbi den... Nu har vi en stige.
Hvorfor falder du ned, dit fjolle? Nej, hvorfor hoppede du ikke bare derfra, dit fjollehoved? Jeg tager stigen, okay? Okay. Tak. Vi finder på noget, og så begynder vi at bygge. Okay. Hvad siger du til sådan noget her? Det er rimelig nice. Så vi kan lave nogle lækre designs, tror jeg. Jeg tror også, man kunne farve dem med andre farver, eller andre blokke. Mm. Men jeg tror umiddelbart, kunne det her ikke være et fint nok vægdesign herop, og så måske lave det lidt mere anderledes nede? Jo. Sådan, så der kommer lidt liv, og lidt, ja, liv, og lidt, du ved, liv. Men ved du hvad, jeg er altså ved at være rigtig godt træt af det der jump boost, for at være helt ærlig. Så tag det dog af, du skal bare tage et stykke armor af, så er det fint. Man er altid så skide klog. Men jeg tror altså, det bliver en lækker base. Hvordan går det egentlig med din, hvad kalder man det? Din trapper? Det går fint med min trapper. Du kunne lave en ivory's trappe, hvis det var. Jeg tænkte, at det træ var fint nok. Okay. Det er fint nok. Hvis du gerne vil lave noget grimt, så er det fint. Men det er jo bare irriterende. Nu hvor man har taget sit armor af, så får man fall damage. Man, ja, cool. Jeg er svær at gøre tilfreds. Jeg kan godt fornemme det. Det er der er ild i vores... vores chicken cooker, der er ild i. Er der det? Ja, du har lavet trætag. Nå ja, men det er slaps. De burde jo ikke kunne brænde. Det er da ikke den her version, hvor slaps ikke brænder. Er det ikke det? Nej, det er det ikke. Jeg har allerede 12 stykker af chicken. Nej, nice, så er vi næsten nok til at mætte en fuld her. Nå nej. Nok til at... Jeg er altså ved at bygge det smukkeste, den smukkeste kreation, siden jeg blev til. Wow, der er en, der godt nok. Det er meget Johnny Bravo. Hvad? Johnny Bravo? Hvad med ham? Du har selv til lyd og ikke særligt lækkert hår. Jamen, jeg har aldrig set Johnny Bravo. Wow, hvad lavede du, da du var barn? Jeg var udenfor, var aktiv og spillede fodbold. Og hvad har det på? Okay, og så på din ældre dage, så har du bare begyndt at spille computer? Ja, det. Det er gået den forkerte vej. Nej, jeg har jo allerede dyrket den motion, jeg skal dyrke. Du har bare lige taget det hele for forskud. Nej, det kan man ikke. Skal vi prøve at springe noget i luften med noget TNT? Det lyder som en rigtig, rigtig dårlig idé. Jeg gør det. Hvorfor tager du ikke bare vanminer med din skovl? Koba. Ja. Det er ikke lige så sjovt som sådan ting. Nej, det er sjovere. Jamen, hvor er du henne? Ja. Jeg vil da være med til eksplosionen. Det er det ikke noget. Vi har ikke noget flinten stil, har vi det? Vi kan antænde det med vores pistol, har jeg hørt. Er du sikker? Nej, jeg aner ingenting. Hvor er du henne? Koba. Altså, jeg har kun et stykke CNT, så det går nok. Men Hvor har du tænkt dig at eksplodere hen? Hvor har vi flint and steel hen? Ja, vi har ikke lavet et flint and steel. Hvordan kom vi så i Nether? Jeg har nok haft et flint and steel på et tidspunkt. Hvor er den blevet af? Den er der. Jeg tror jeg smidte det. Det er lidt anti-klimax, for der er kun et stykke. Okay, vi har en masse, nemmere mig, vi har 23 gunpowder. Nu skal vi lege. Hvis jeg havde en fidget spinner, ikke også? Ja. Så ville jeg med glæde bytte den for jump boost. Ja, i virkeligheden, det ville jeg da også, til hver en tid. Hvad hvis jeg havde en fidget spinner i Minecraft? Tillykke. Vi har jo de der ninja-stjerner. Det er jo næsten et fedt, det spinder. Nej, overhovedet ikke. Kåre, jeg har 6 stykker TNT nu. Vil du være med til at springe ting i luften? Ja, selvfølgelig. Men nice. Spring et ad gangen, fordi hvis der du ender med at springe hele vores... Nej, Kåre. Hvis der er noget, jeg ikke stoler på, så er det dig. Kåre. Det her, det bliver smukt. Er du klar? Hej. Se, hvor flot det blev. Ja, prøv at se, hvor meget du har smadret hele bunden af vores tagterrasse. Hold os her. Hvorfor har du egentlig placeret de her wood oak planks, eller? Jamen, jeg vil lave sådan en outline i gulvet rundt. Okay. Jamen, prøv nu at høre her, Koba. Prøv at høre her, ikke? Det nej. TNT er bare lige det sjovere. Dit ansigt er bare lige det... Grimmere. Wow, det sagde du og ikke jeg. Jeg føler, at den her base, jeg er den eneste, der virkelig kæmper for det. Prøv at høre her, jeg tog den svære opgave med rent faktisk at lave noget, der sådan ser pænt ud. Wow, så du mener ikke, at mit ser pænt ud? Er det det, du siger? Ja. Nej, det var ikke det, jeg sagde. Det var bare det, jeg mente. Wow. Not cool. Nu dør vi. Hvad sker der? Ja, det ved jeg ikke. Souls are scurrying tonight. Ej, stop med den lyd. Crux, stop med bøvs. Det er ikke mig. Det er da heller ikke mig, men den er da pænt irriterende alligevel. Men det skulle du ikke blame mig for. Det er da dig, der besluttede for at bruge TNT lige pludselig. Jeg bliver altså lige nødt til at gå ind og dræbe nogle elefanter.
Nice, god. Jeg kender også det nogle gange, så får man bare sådan lyst til at... Nej, men jeg har brug for deres ivory. Jorden, altså. Jeg har brug for deres elfenben. Wow. Monster jæger, yeah, much. Det er da elfenben. Ja, ja, men jeg mener, du er sådan en monster jæger, yeah, der bare nakker alle dyrene. Ja. Wow, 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 wow. Ja, jeg tror ikke, jeg har været i så intens en fight, som jeg er lige nu. Okay. Det er hyggeligt nok, altså vi er ude og bowle. Åh, det vil jeg også være med til. Okay, så kom. Får du en spær? Nej, jeg får strike. Jeg ved, du ikke kan få strike, fordi du er Mathias. Wow, det var sådan lidt voldsomt sagt. Det var rimelig cool sagt. Var det lidt over stregen? Nej, bowlingstregen. Nej, den var rimelig dårlig, den der. Den får du ikke meget ros for. Kom igen, Crux, kom igen. Jeg vil jo bare gerne være en rigtig dreng. Okay, okay. Så er det børn, der binder mig. Der er ingen børn, der holder mig. Da, jeg snakker rost, ja. Yeah. Har vi stadig nogle af dine mega pivfrække lapislamper? Ikke lapus. Lapislamper. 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 Ej, det er en kartoffel. Kartoler. Kartoler. Ej, jeg kom til at gå ind i Precacia. Ja, men der har jeg også lige været. Det var hyggeligt. Jeg var på elfenbensjagt. Jeg tror måske, at vores base havde været bedre, hvis vi havde bygget den under jorden. Det tror jeg også, fordi så skal man ikke tænke på, hvordan tingene ser ud. Præcis, udefra. Og det er derfor, jeg har en tendens til altid at bygge under jorden. Altså, så er vi ikke... Ja, vores pæne tårn er selvfølgelig pæn. Men jeg tror ja. Ikke... Ved du hvad? Vi kommer ikke til at lave det i skåseøjne grimt at se på udefra. Vi laver ikke noget nyt der. Nej. For man kan selvfølgelig også sige, at hvis jeg havde dit ansigt, så ville jeg også gå under jorden. Hahaha! Hvor havde du en høj penge der, eller hvad skete der? Nej, jeg havde bare travlt med at grine i mit grimme ansigt. Det jeg tænkte på var at lave sådan en trappe ned her, og så lave sådan en trappe, der splitter ud i to, som så ligesom fører hen til dig. What? Okay, jeg gør det bare. Ved du hvad, du har ikke noget valg. Nej, men okay, det gav ikke mening. Men jeg laver altså også en trappe. Men der kan jo godt være flere indgange. Ja. Og det bliver der også nu, fordi vi er tydeligvis splittet omkring, hvordan det skal se ud. Du ved det, gik. Yeah! Håber. Hvad? Du fik den nemme opgave. Jeg vil gerne se den dig nemme kasse. Opgave? Prøv at høre, du har bare fyldt huller ud med et mønster. Du har bare fyldt huller ud med et mønster? Nej, unge mand. Det er ikke sådan, det fungerer. Det er sådan, jeg har lavet kunst. Hvis du kalder det kunst, så vil jeg også kalde det, jeg laver på toilettet kunst. Det må du have sagt. Hvis du føler det kunst, så er det kunst. Crux. Ja. Der er altså ikke nogen let måde at sige det på, men din kreation er på ingen måde centreret. Prøv at vi bygger basen op centreret. Min kreation, jeg ved godt, den ikke er centreret, men jeg gad ikke lige til at finde Nej, du mener ikke. Crux. Du bygger med lige tal lige pludselig. Crux. Ja. Hele basen er ulige. Så udvider vi det jo bare lige med en. Godt så. Det gør vi bare lige. Nej. Nej. Jeg bliver dårlig. Problem bare, Anders. Det er da ikke mig, der er problemet. Det er sgu da dig, der er problemet. Her prøver jeg at lave noget kunst, og det får man bare ikke. Ulligt kunst! Eller skævt kunst. Prøv, du vil jo gerne have det ulige. Ja, men du laver dit lige, og du laver ja, skævt kunst. Så er det dig, der laver skævt kunst. Nej, jeg laver kunst. Du laver ikke kunst. Jeg har noget ikke siddende i halsen. Blå. Jeg spiste noget tranebær. Og så gik det du sådan tørret tranebær, eller? Ja, det smager vildt godt. Gør de det? Ja, I love it. Hvorfor? Der er meget smalt her mellem vores opgang. Ja, jeg tænker, vi rykker vores nederportal på et tidspunkt. Nej, vi rykker hele basen, fordi vi gider ikke smadre op selv. Ved du hvad? Ved du hvad? Jeg har kun én ting at sige til dig, og det er... Hvad så? Ja, du synes kun, det tager lang tid. Sådan der. Wow. Ja, jeg har fjernet den. Hvor er vores craft det der? Så må vi lige rykke den til et andet sted. Ja, cool. Det må vi jo. Det er jo faktisk genialt, fordi så kan vi udvide den her del af basen faktisk. Og lave sådan her til her. Mm. Med det der haløjse. Jeg kan du faktisk tage craft en bogrøv på meget. Nej, vel? Ja. Sorry. Du har ikke tilfældigvis noget mere Mysterium Stone, vel?
Nej. Jeg har nok noget liggende et eller andet sted. Nå ja, du der, jeg skulle placere de okay, der jeg skulle bruge jeg tror jeg, det ville se nice ud. Jeg skulle faktisk bruge 9 stykker, så ved du hvad, vi laver den cheap metode. Vi sparer, hvor vi kan spare. Spare. Sådan der, og så skal vi bruge nogle af de der halvøjser igen. Vil det så bedre ud med flere? Det ville det nok, ville det ikke det? Hvilket? Flere 9 bogævler i år. Det tror jeg. Jeg er altså stadig ikke helt sikker på det her gulv, eller ikke gulv. Kova, prøv nu at høre her. Det er det smukkeste gulv, nogen verden nogensinde har set. Jamen det er ikke det, jeg betvivler. Jeg betvivler bare, at det måske passer super godt ind. Jamen det er bare så blåt og hvidt. Kova, hvad har du imod Finland? Eller ingenting, AGF, den jeg har været i Finland. Min klub. Hallo, nu gik vi af i Brøndby arme over for dig. Så må du altså lige tage og mande op på AGF. Vi er de vi. Kom, så de vi. Ja, yeah, du er ikke engang fra Aarhus, jo, altså. Jo, jeg er. Du er ikke fra Aarhus, du bor i Aarhus. Der er forskel på at være fra et sted, og så være fra et sted. Der er forskel på at være fra et sted, og så være fra et sted. Ja, Kova, det gav jo god mening. Ved du hvad, jeg har faktisk et forslag. Prøv at komme og se. Vi kan gøre sådan her. Så placerer dem rundt i rammerne. Øj, det er en god idé, Kova. Det er slet ikke noget, vi har planlagt på forhånd, nej. Nej. Vi har slet ikke aftalt det, nej. Vi havde ikke aftalt det. Wow, bare ødelægge det. Så nu har vi 2 ud af, jeg ved ikke hvor mange. Det er altså lidt irriterende, at de er så blege. Prøv at komme og kigge på dem, altså. Ah, du er en lille blege fisk, ja, det er du der. Ja, yeah, okay, så skulle der jo næsten være en... Så skal vi lave de der blå Sapphire Iry bagved os, eller sådan noget. Så tager jeg, at det ligesom bliver lidt mere fremtrædende. Ja. Yeah. Men det ved jeg ikke, det er ikke så alarmerende. Men jeg synes faktisk, det er en fin måde at bare have dem stående der. Ja, det synes jeg egentlig også. Mathias? Ja? Jeg har mørkeret. Jeg har mørkeret, ja, Mathias. Ja, der grinte vi meget af den sommer. Gjorde vi nu også det? Er det for sent at sige, at jeg er ked af det? Jeg troede også lidt, det ville være lidt underligt, hvis du sagde det, fordi jeg troede, du var Crux, jo. Du har ret. Ej, ved du hvad, Crux, du bliver altså nødt til at rykke din chicken cooker ind. Jeg faldt ned i kogeren. Bare rolig, jeg skal nok hjælpe dig. Okay, jeg faldt også ned. Det var ikke lige det, jeg ville, da det var, jeg sagde, jeg ville hjælpe dig. Nej, du ville bare efterlade mig til at dø, ved du godt. Nej, jeg ville faktisk bare have minet den der soulsand nu, hvor du var dernede. Men nej, jeg ville åbenbart hellere ned og danse tango helt alene. Må jeg godt placere vores netherportal et sted, og så må du ikke blive sur. Hvor placerer du den? Kova. Du må ikke blive sur, siger jeg til dig. Kova. Hej. Kom og kigger. Hvor du placerer den? Jeg placerer den her for enden. Det må du gerne. Tak. Tak skal du have, men du. Men hvordan kommer du til at gøre det? Hvordan? Ja, okay, det er fordi, du placerede det forkert, I see. Kova, ja, det var derfor, jeg stod og lignede en idiot, der prøvede at mine et eller andet, som man ikke kunne mine. Det er faktisk ret cool sted at have. Men skal de her næsten så ikke flyttes, men det er jo der, vi har portalnøglen, så lad os være med at pille ved den. Ja, det tør jeg ikke. Ej, det vil nok være så lidt dumt. Tænd det. Oh, tænd den. Jamen med hvad? Med din sjæl. Jeg har ingen. Alle mennesker, vi har en okay, sjæl. Okay, 3, 2, 1. Boop. Jeg synes faktisk, den passer super godt ind. Det gør den. 100p. Nå, skal vi starte ned foran, og så lave sådan en... En house-tour. Ja. Yes, så er vi blevet færdige med at lege Byggemand Bob. Og vi har fået bygget en mega awesome base. Så Kova, du får lov til at være vores guide. Ja, yeah, okay. Så, jamen, vi starter med trappen. Den er blevet super, super pæn. Den er blevet lavet med lidt træ og så lidt block black mysterium bricks. Her har vi taget nogle okay, jeg skal nok lade være med at gå i detaljer på den måde. Men her der har vi vores lille opbevaringsrum. Det kan godt være, at vi på et tidspunkt måske bliver nødsaget til at udvide lidt. Men yeah, som udgangspunkt, så tror jeg, at den egentlig bliver meget fin. Stor tilpas. Altså, 12 double chest. Men vi skal også tænke på, meget af det skrammel, vi har, skal vi ikke bruge til særlig meget. Så det kan nej, vi godt tillade os at smide ud. Det er det. Og så har vi en lille nedgang her til en meget fint indrettet. Ja, yeah, set i bagspejlet, så var det måske ikke lige den pæneste. Nej, men vi har nok planer om på et tidspunkt at udvide børs base lidt nedad, så det kan godt være, at den er sådan temmelig midlertidig. Ja. Men vi har i hvert fald... Lad os med at kigge på den grimme nedoverfra. Ja, vi har i hvert fald fået lavet vores kisterum. Vi har fået placeret lidt af det her, sådan så det bliver lidt pænt.
Jeg ved ikke rigtig, hvorfor de er her, men... Høj, det giver lige det der effekt med lidt svampe og bogreoler. Det virker som sådan lidt mystisk og blade i loftet. Jeg synes, det er godt. Ja, jeg synes, okay. Det fungerer. Men se, nu kan vi så tage hver vores vej. Kom, du tager den anden okay. vej. Og se, så har vi vores... Så må I smutte ind og se hinandens video, hvis I vil se det. Ja, hvis I vil se, hvordan det ser ud på den anden side. Nej, så har vi sådan noget her. Ja, vi har faktisk et gennemgående tema. Snit. Vi har et gennemgående tema med de her... Hvad kalder vi det her? Det er vel bare partier? Ja. Yeah. Og så har vi så besluttet os for at placere de her statuer, vi fanger, eller finder, eller vinder, eller... Fanger lige fra. Ja, vi kaster vores lille pokebold. Det er ingen... Jeg tænker mere på dig, der render rundt på en mark med en sommerfugle net, og så finder sådan en statue, og så fanger du. Ja, det kan vi godt sige. Men så placerer vi i hvert fald dem her i midten, sådan så der, de får en æresplads. En æresport, så at sige. Og så har vi lidt blade i loftet, faktisk, som er et gennemgående tema, også ned fra det første rum her. Der skal så bare lige have været et smut i nether og finde noget mere glowstone, sådan så vi også kan få lyst lidt op her, sådan så der ikke skal være fakler alle steder. Kåber er en lille tøsdreng. Og så her, ja, der har vi så det her igen. Og der har vi ikke rigtig gjort så meget andet end bare at få bygget de her veje. Veje? Væg? Jeg ved ikke helt, hvor veje kom ind i billedet. Nej, men, ja. Har du set, at chicken cookeren også er blevet indfattet? Oj. Nice. Der Koba. Kunne man måske godt lige putte lidt af det. Hvordan går det? Oj, der ligger sådan kylling. Nej, oj, og vi får hearthstone. Det er jo smart, det her. Men hvordan, så kan vi jo rent faktisk få det i vores inventory. Ja, jeg har lige samlet dem op og smidt dem. Nå, okay. Ja, vi får nok flere. På et tidspunkt. Ja. Men det er egentlig det, vi har fået bygget på basen. Vi mangler faktisk en ting fortsat på basen. Hvad så? Ja, vi mangler at lave to rækker. Nå ja. Har vi nogle blocks for dagens episode? Ja, det har vi nemlig. Og jeg har nogle Mysterium Bricks, men jeg har kun 10 af dem, så det er ikke helt nok. Jamen, jeg har de her Sapphire Ivory, men jeg mangler lidt nok til at have nogle hvide, som vi også kan bruge. Har du nogle af dem? Nej. Mm-hmm. Men vi har faktisk aldrig brugt Ancient Rock, så den kan vi også bruge. Det er i orden. Det er godt kom på. Så sådan noget Sapphire Ivory og noget Ancient Rock. Yes. Så det bliver faktisk to rigtig pæne blokke. Jeg kan rigtig godt lide den her blå, babyblå blok. Ja, den er rigtig sprød. Den er sprød end gennemsnittet. Yes, du ved. Og du bliver der stager alt muligt. Men vi skal selvfølgelig også lige, der ligger også en masse skram i alle de her kister, vi lige skal have smidt nedenunder. Men det bliver... må vi lige gøre off-cam, så det gad vi ikke lige nu. Men alt i alt, så er vi fint tilfredse med basen. Og ja, den er egentlig blevet lækker nok. Vi mangler stadig et tag, faktisk. Ja, men så igen, altså solenergi, det er godt. Nå, jeg ved ikke helt. Vi har brug for de der vitaminer, der kommer fra solen, ikke? Ja, fotosyntese er det hele. Ja. Du ved ikke. Men ved du, hvad vi også har brug for? Vi har brug for at åbne nogle totems. Nå, jeg får fil ved dig, det er det rigtigt. Jeg kunne mærke på dig, du var ved at afslutte videoen. Nej, overhovedet ikke. Nå, jeg placerer mine. Okay, jeg placerer også mine, så. Okay, ja, der er en af mine, der døde. Jeg går bare til den, ikke? Jo. Nej, der er en af mine, der døde. Jeg har en god og en dårlig nyhed til dig. Hvad så? Den gode nyhed er, at jeg har 26 seeds. Ja. Den dårlige nyhed er, at jeg har en ancient bow. Wow. Har du det? Ja, jeg har. Nice. Jeg fik ingenting. Nice. Eller jeg fik nogle rocks. Okay. Så du har en ancient bow? Nice. Så du var lidt mere heldig den her gang? Ja. Men man kan vælge enchanten, kan man ikke? Jo, selvfølgelig. Nå, men så skal vi gøre det på et tidspunkt. Du mener, men du skal gøre det på et tidspunkt, snøf. Haha, det skal jeg nemlig, og du ved det. Så må jeg bare åbne nogle flere off-cam og håbe på, at jeg får en. Jeg har lige opdaget en fejl ved vores bygning, faktisk. Hvad så? Jeg har brugt noget quartz, fordi jeg åbenbart troede, det var ivory på et tidspunkt. Wow, Mathias. Jamen, det er kun lige herovre i den her slutten. Ja, men nu kommer det til at irritere alle de mennesker derude, der sidder med OCD. Det beklager vi rigtig meget, men ved du, hvad der også kommer til at irritere folk? Ja, vi slutter videoen. Ja, og din outro, den bliver også irriterende. Kom, fyr. Ja, så er det blevet til at afslutte videoen, så hvis I nød den, så smider videoen en like. Ej, okay. Ej, I skal have tusind tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I nød den her lidt anderledes video. Vi fokuserede jo på bygge i dag, så kan det være næste gang, vi sager noget mere udforskning eller monster janing, som jo er titlen på episoden. Ikke på episoden, men på serien. Lige præcis. Ja. Dig navnet alligevel ikke. Vi prøver at smide noget variation ind, så
I kan fortælle os nede i kommentarerne, om I foretrækker os, der knakker bosser eller bygger, eller hvad det nu lige skulle være. Vi er åben for forslag. Så ja. Så vi ses i næste episode. Farvel. Hej, hej.